Dengang jeg var højere end dig. Du er bare skudt i vejret. Jeg er kun blevet mindre. For fanden. Det er kraftedeme sådan lidt over, man bliver gammel. Jeg kan heller ikke se en skid mere. De her lortebrikker, det virker kraftedeme. Det er noget lort. Intet af kvalitet, som det var dengang i 60'erne. Nej. Hey Frederik, det kan vi sgu da bruge som juletræ. Stor, flot stamme, flotte blade, ja. Morfar, det er bare en bøg. Det er bare en bøg. Åh, er det en bøg, Frederik? Ja, det er bare en bøg. Det er en bøg. Det er ikke græntræ. Det er en bøg, siger du. Ja. Pas på foran dig, morfar. Morfar, pas på. Ej, morfar, for helvede. For pokker, Frederik, jeg kan sgu ikke se træet. Hvorfor advarer du mig? Du ved jo, jeg ikke kan se med de briller. Det er jo ikke kvalitet som i 60'erne, Frederik, for pokker. Hvad gør det? Kan du ikke give mig en hånd? Så ikke. Tak. Vi skal passe på ryggen, Frederik. Vi skal passe på ryggen. Nu røg brillerne, Frederik. Nu kan jeg ikke se noget. Frederik, for fanden. Nu er det 3 af røde, lige, Frederik. Morfar, kom her. Hvad skal du, Frederik? Hvad skal du? Nej, jeg kan ikke se det. Frederik, for fanden. Nu sidder du der her, morfar. Jeg sidder her, Frederik. Sæt dig her, morfar. Hvad skal der ske nu, Nu kører jeg til Louis Nielsen og køber nogle rigtige briller til dig. Det går ikke mere. Frederik, hvad er det for kvalitet? Det ved du godt. Det går ikke mere. Ja, sådan det, Frederik. Det går ikke. Der er ikke kvalitet som 60'erne, Frederik. Jeg kører, morfar. Du sætter dig bare der. Jeg tror ikke på det, Frederik. Det går ikke. Nej, Frederik. Nej, du kan ikke være efter mig. Nej. Han går. Nej. Nu kan jeg ikke se ham. Lortebriller. Så, morfar. Nu har jeg været i Louis Nielsen og købt nogle ordentlige briller til dig. Det var min barnbarn. Det er ikke kvalitet. Det er kvalitet, det her. Kvalitet. Det er jo ikke 60'erne længere. Prøv, morfar. I år. Som Christian i år. Ja, morfar. Det er mærkevarebriller. Det sælger de kun i Louis Nielsen. Det kan være, der er noget om det. Jamen, det er jo bravende kvalitet, Frederik. Ja. Jeg kan jo se det hele. Det er jo et godt klogt spejderne, jeg har lavet her, kan jeg se. Og sikkert da. Ej, Frederik, en stamme, og du har da ret. Det er der bøg, der er det her. Det kan vi da ikke bruge som juletræ. Det er jo dumt. Og bravende kvalitet, det her. Jeg kan se det hele. Tak, Louis Nielsen. Tak. Så kom ind til Louis Nielsen, hvis du vægter kvalitet frem for pris. Louis Nielsen. Hvis du har briller, der driller. Det er jo bravende kvalitet.